Nu skal I bare se, min kusine har været med i en dokumentar, så jeg vil lige vise et klip fra den. Det er sjovt, hvis nogle familiemedlemmer, der bliver voksne. Det er ikke hende, men den kommer på et tidspunkt. Det er sjovt, til hendes konfirmation blev hun så, for hun ikke engang kunne holde sin tale. Men ja, nu er hun voksen. Hun kommer på et tidspunkt, det er jeg sikker på. Det er ligesom sådan en båd. Så smukt. Hvis man nærmest skulle tage fat i det og bare... Det er fantastisk. Vi har aldrig set, at de blå så hurtigt. Processen i at blive til en lille smuk celle. Og jeg vil det samme. Jeg vil det samme, men jeg ved ikke, om jeg kan gøre det lige så hurtigt. Og kollektivet, de er virkelig stolte. Hos kollektivet forsker de i fylogenetik. Det evolutionære slægtskab mellem organismer. Der ser I, hvordan vi som dyr ser os selv definere vores rolle og vores plads i naturens hierarki. Alle dyr har en funktion. Alt omkring os er trådet i en cyklus i konstant forandring. Men det har mennesket glemt. Vi flygter fra virkeligheden ind i tal, teorier, byer, en industri af selvudslættende konstruktioner. Hvor mange cigaretter skal jeg ryge, før jeg mærker konsekvenser? Hvor meget plastik skal der eksistere, før min krop kvæles i kemi? Hvornår bliver teknologisk krigsførelse, datahøst og konstant overvågning for meget? Hvor meget lidelse skal der til? Jorden er på den cirkulære rejse på vej mod noget nyt. Ser I myren arbejde som en stor organisme. Men mennesket arbejder for sig selv. Vi glemmer, at alt har sin tid. Selv mennesket. Jorden er nået til et bristepunkt i den cyklus. Og for at noget kan leve, må noget dø. Så hvis vi vil overleve, skal baglæns blive forlæns. Først skal vi blive aber. Så mindre pattedyr, krybdyr, padder, fisk, og så endelig flercellede organismer. Hos kollektivet følger vi evolutionens cyklus. Hvornår dyr udsættes for store forandringer, kan der ske 3 ting. At de finder et nyt levested. Tilpasser sig det nye miljø. Eller uddør. Bud nummer 1. Find et sted, hvor du har god kontakt og forbindelse til jorden. Bud nummer 2. Find gerne et sted med andre sten. Bud nummer 3. Gå i startposition. Bud nummer 4. For at komme i stenposition, sænk kroppen. Sæt dig ned og luk armene omkring dig. Stenposition! Stenposition! Bud nummer 5. Læg helt stille. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Og hold vejret for evigt. Bud nummer 6. Det er nogle her forandringer i vejret og årstiderne, som oversvømmelse, skovbrand og smeltende gletsjer. Bare lad det ske. Bud nummer 7.
følte dig helt tung. Bud nummer 8. Hvis en fysisk kraft som regnvejr eller fødder fra mennesker på flugt skubber til dig, så bare hold din form. Bud nummer 9. Når du hører skrig fra en verden i brand, bare lad det være. Noget må dø, for andet kan leve. Og bud nummer 10. Bare vær! Altså, jeg vil ikke være en sten. Jeg vil godt være en skildpadde. Jeg tror virkelig, det er sådan, jeg kommer længst. Både i forhold til at overleve, men også bare længst tilbage sådan evolutionsmæssigt. Der fandtes skildpadder dengang, der var dinosaurer. Så de har virkelig været her længe. Så der er også bare et eller andet med sådan at bære sit hjem med sig. Så skal man aldrig frygte krig og død og ødelæggelser, for du kan bare trække dig ind i dig selv. Så er du i de trygge rammer af dit hjem. Så også bare dig. Så havde jeg faktisk også selv en skildpadde, da jeg var lille. Jeg hed Bobo. Ja, jeg har altid haft en del allergi, så hunde og katte og marsvin, dem kunne jeg ikke tåle. Så kunne jeg jo få en fisk, men dem kan man bare ikke rigtig røre ved, så dør de også vildt hurtigt. Så jeg fik en skildpadde. En lille græsk skildpadde. Jeg ved ikke, om han nogensinde havde været i Grækenland, men han var opvokset i fangeskab, men han kom med os hjem, da jeg var 6. Han var 5, så vi var lidt sådan pseudo-tvillinger. Vi var i hvert fald meget tætte. Men så en dag, da han var kommet til at kravle ud af sin indhegning, så kom naboerne tilbage med ham helt flad og rød, som en frisbee. Skildpadder kan ellers blive op til 160 år gamle. Han blev kun 20. Når jeg tænker på Bobo, så tænker jeg på min barndom. Jeg tænker på mælkebøtteblomster. Han elskede mælkebøtteblomster. Jeg tænker på at lege med ham ude i haven om sommeren og give ham jordbær i smug. Han kunne virkelig tåle jordbær. Han fik vildt ondt i maven, men jeg gjorde det bare alligevel. Jeg tænker på de puttet om aftenen af min mor. Bobo, der lå og kiggede op på mig med hans store skildpaddeøjne. Vi lå bare der helt tæt. Og vågnede med ham igen om morgenen. Når jeg tænker på Bobo, så tænker jeg på alt det, der var så godt, da jeg var lille. Ja, så jeg vil gerne have en skildpadde. Det er det dyr, jeg vælger. Da jeg vågnede, så føltes det hele lidt meningsløst. Men så åbnede jeg min CoStar-app, og der stod "Try being a plant for a day". Så det gjorde jeg. Hey, der var du. Det er svært at finde dig blandt alle blomsterne, men har du fået nye blomsterblade? Jeg spirede ud af sengen, og så blomstrede jeg en kjole på en stilk af min krop. Og så groede jeg mig hele vejen ned til parken. Det er svært ikke rigtigt at kunne snakke med dig. Det føles tomt. Her stillede jeg mig med alle de andre blomster og planter. De er så smukke og naturlige. Helt frie for bekymring. Jeg ved ikke, hvordan man snakker med en blomst, men jeg kalder på dig. Så stod jeg og absorberede sollyset og oxygen. Men altså, jeg føler mig sådan som en plastikblomst. Altså, se på mig, jeg er jo hverken smuk eller naturlig eller bekymringsfri. Hvorfor er det, du kalder dig selv en plastikblomst? Altså, det, kan du høre, hvad det er, jeg prøver at sige til dig? Jeg er den helt billige plastikblomst, så står der Krane. Så det er min onkel gav mig en konfirmationsgave. Og jeg sagde selvfølgelig pænt tak for den.
Og så smed jeg den alligevel ud lige bagefter. Nu har han bevist din pointe. Du har stået herude en uge, og jeg venter. Jeg venter, Så er der alligevel ikke noget smart over, at den blomst var lavet af plastik. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal gøre! Vil du bare komme tilbage? Ligesom der heller ikke er noget smart over at stå 8 dage i en park, for så at være en træt og solbrændt plante. Og så alligevel føle sig lige så falsk som før. Jeg vil gøre alt, hvad du vil have mig til. Vil du bare... Så hvad hvis jeg plukker blomster? Alle blomster, jeg ser. I hele verden, hvis jeg kan. Jeg ved godt, det er måske ikke ude, men det er jeg pisse ligeglad med. For jeg elsker dig. Jeg elsker dig højere end noget på den her jord. Altså, du forstår det jo ikke. Jeg vil jo altid bare være plastik. Nej, du vil ikke bare være plastik. Kan du ikke se det? Ja. Jeg kan ikke. Altså, jeg tror, jeg er groet fast. Plastikblomster. Jeg har ikke været en plastikblomst før. Men jeg har prøvet at dræbe de her plastikblomster før. Flere gange. Men plastikblomster, de dør jo ikke. Fordi de er jo lavet af plastik. Fordi jeg ikke vil være en plastikblomst, så må jeg blive til en sten. Fordi det siger de til Gud, og det siger vores kollektiv. Så nu må jeg blive til en sten. Så nu bliver jeg til en sten. Sten position! Sten position! En sten. Hjælp! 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 Kom og hjælp os! Hvad skal vi gøre? Jamen, jeg Så tager... bare gør et eller andet. Nogen ikke gider du hjælp. Tag fast. Ja, okay. Så okay. Prøv bare. Hiv, gør det. Ja, okay, vi vil. Hiv! Det er en sten. Du er en sten. Så får man ned i stenposition. Stenposition. Okay, ja. Så ja. Forstår I det ikke? Jeg vil bare gerne blive til en sten. For en sten, den ligger så stille. Og den kræver intet. Og den bruger intet. Den findes bare. Og den gør ingen skade. Menneskerne, de taler om fremskridt. Men hver skridt, de tager, føles som en spark mod jorden. Og det vil jeg være fri for. Hvis jeg var en sten, ville jeg ligge i skovbunden under mos og regn og høre på fuglesang. Jeg ville ikke have nogen hænder, men så ville der heller ikke være nogen ødelæggelse. Jeg ville bare være. Jeg vil gerne blive til en sten. Ikke fordi jeg vil forsvinde, fordi jeg endelig ville kunne høre til.
til menneskedyret. Menneskedyret ses at være en løsning på menneskets mange lidelser. Som bekymring, sorg, ulidelighed, ulykkelighed. Jeg har forsket på området til sidst. For at mennesket kan opnå en tilværelse uden udsving. Menneskedyret er skabt ved at tage DNA'et på det længst overlevede dyr, nemlig bjørnedyret, og genmodificere det således, at... Det er bare fordi, du glemmer at fortælle det vigtige ved menneskedyret. Altså det vigtige ved menneskedyret, det smarte er, at de kan optage alt som føde. De kan optage skrald og plastik, og så kan vi løse fødebanken. Gennem min forskning har jeg fundet frem til, at jeg har implementeret en reset-knap på menneskedyret, således at man kan starte forfra. Slidt og ulidelig. Jeg resetter med et glas rødvin helt til randen. Og en grøn Tuborg på den lokale bodega. Jeg sidder her og halsen er lavet slå op med. Det går nok. Jeg er stærk. En survival of the fittest. Lad mig ikke sådan slå ud af søvn og skud chok, bodega, røg, dårlig ånde og onde ord fra en, der elsker mig. Jeg er nemlig vildledt. Men jeg søger svar. Jeg har læst, at sorgen hos aber og elefanter kan blive så stor, at de bliver med det døde barn i flere dage, og elefanter de begraver deres døde med blade, grene og jord, før de forlader livet. Jeg føler med aber, og jeg ved, at de føler. Det er mig. At miste er ubegribeligt, at miste andre er lidt ligesom at miste noget af sig selv. Stakkels abe. Stakkels elefant og... Stakkels mig! Jeg bliver syg! Jeg bliver panisk, jeg bliver ligeglad, når vi forlader himlen. Jeg længes sådan efter digter til med blade, grene og jord. Ja, det er bare fordi, at sådan, at blive med sorgen, det kan jeg ikke. Jeg ved godt, du ikke er død, men noget fortæller mig, at du skal dø i min bevidsthed, for at jeg kan leve. Jeg har skrevet et digt. Det er ret meget. Men jeg er genial. Jeg kører i bus. Det er fordi mine forældre, de bor lige ned til Isefjorden. Højt på en bakke. Bussen kører langt omkring. Men lige inden jeg står af, er der udsigt ud over hele fjorden. Tårer triller ned ad mine kinder, for al den skønhed jeg ser. Ser I også det? Så jeg planter blomster. Jeg vokser en stor blomstermark. En 1000-farvet seng af anemoner, valmuer, forglemmer roser.
stadig er jeg i tvivl. Ser du det? Jeg ser et håb, en længsel, i vinden i bladene, i havets hvide skum, i tordenbragenes lysglimt. I et splitsekund er jeg. Stærke tråde af farvet energi strækker sig, og planter, dyr og mennesker samler sig i en flod i konstant bevægelse. Lige over jeres hoveder, en lysende, pulserende strøm. Så sid med mig og lyt. Moder Jord kommer til at tage os, sluge os, opløse os. Så lad os ånde ud og aldrig ind. Lad vores vrede blive din orkan, og vores tårer din monsun. Forår bliver til sommer, sommer bliver til efterår, efterår bliver til vinter. Og sådan fortsætter vi i en evig cyklus. Så jeg ved ikke, hvor vi går hen herfra. Men jeg ved, at jeg bliver ved med at gå. Og en dag ender jeg hos dig. Så rykker vi, gutter. Kom, så rykker vi. Der opsættes. Er du ved at være der?
Jeg sidder på toilettet. Nå. Livet, det er virkelig godt. Det er som om, at det hele bare kører. Det er næsten lidt for godt til at være sandt. Jeg forstår ikke helt, hvad der foregår, kender I det? Sikke et skørt liv, vi har fået os, hva'? Ja. Hov. Et øjnebehov. Man må ønske, at man finder et øjnebehov. Det plejer at være sådan en sød lille ting, jeg gør med mine små søskende og med mine venner. Men jeg ved ikke, det føles lidt akavet at gøre, når jeg sidder her helt alene og skider. Og jeg ved ikke, fordi har et ønske overhovedet nogen værdi, hvis der ikke er nogen, der hører det? Jeg har jo også alt, hvad jeg skal bruge, så det kunne i teorien være ligegyldigt. Ej, undskyld, undskyld, hvad laver jeg? Hvor er jeg dum? Jeg tænker jo kun på mig selv. Undskyld, jeg nåede slet ikke lige at tænke på jer andre. Undskyld, jeg har lige kastet et ønske væk. Jeg har lige kastet et helt ønske væk. Jeg kunne have ønsket alt muligt. Undskyld, jeg kunne have ønsket fred i verden. Jeg kunne have ønsket at stoppe klimakrisen, eller at der ikke var nogen børn, der skulle dø i krig. Undskyld, det er noget, jeg slet ikke lige har tænkt på. Hvor jeg kan ikke lige finde den. Undskyld, jeg kunne have ønsket, at der var aldrig nogen igen, der skulle sulte, eller at alle fandt deres helt store kærlighed. Eller at penge ikke havde nogen magt, det kunne jeg også have ønsket. Undskyld, jeg ved ikke lige, hvor den er henne. Jeg skal nok lige prøve at finde den igen. Det er så typisk mig. Undskyld, jeg er så egoistisk. Undskyld, du kunne have fundet din kærlighed. Klar, vi skal bare lige... Okay, så er vi så i gang med at sortere. Kom. Jeg tager sammen herovre. Godt, så tager fat i Svenden. Er der nogen, der har styr på politikerne? Dem klarer jeg. Okay, men så passer jeg bare lige lidt på omsorgen, så det er okay. Ja, tanken om ikke at være god nok. Ej, det giver sådan en ro, når man lige kan putte tingene lidt i kasser, synes jeg ikke? Jo, jeg så også lige, vi trængte til at holde stille rummet en gang. Fremtidsbunken. Og Johanna, den havde helt glemt. Ja, den kan jeg ikke helt rumme, men hvis du tager fat i den, så tager jeg noget her. Min rumme. Den er. Okay. Jeg tager altså lige min fremtidige baby her, og så... Ja. Nå. Skal du over fremtidspunkten lidt, du skal? Nå. Ja. Så. Skal vi ligge der? Jeg har bare rigtig glædet mig til dig. Den kommer til at give mig så meget kærlighed om et par år, Johanna. Ja, der er også noget befriende i, at den bare kommer, når den kommer. Forstår du? Jeg behøver ikke at tage nogle kurser eller læse op. Nej, min krop, den ved bare lige, hvordan den skal lave sådan en lille en. Ja, ved du hvad, Johanna, den dag jeg får sådan et barn, så handler det jo heller ikke længere bare om mig og min egen navle. Nej, den bliver faktisk lidt en slags ego-støvsuger. Forstår du? Så er der også noget at kæmpe for. Ja, det er fint. Jeg er bare i gang i tårerne herovre. Hvilke tårer? Mine tårer. Har du da grædt? Ja, jeg græder ret meget. Jeg græder, når jeg bliver ked, selvfølgelig, men græder, når jeg bliver vred. Jeg bliver glad og rørt. Nogen kalder mig smuk. Jeg græder, når jeg bliver træt. Jeg bliver stresset. Når jeg bliver overvældet. Jeg skal lige nu bliver for eksempel lidt
Så græder jeg altså nyheder. Når jeg ser dokumentarfilm, når jeg læser artikler og ser statistikker og hører radio, når jeg ser billeder og videoer af død og ødelæggelse, når hele verden så vælter ind over mig og minder mig om alt det, jeg kan gøre noget ved. Alt det, jeg ville ønske, jeg kunne gøre noget ved. Alt det, jeg måske godt kan gøre noget ved, men som jeg ikke føler, jeg kan gøre nok ved, ja. Så ruder tårne igen. Det rører mig altså ikke rigtigt. Hvad mener du? Med alt det der krig, klimakrise, fattigdom, hungersnød, altså det får mig bare ikke til at græde. Skammer du dig ikke over det? Jo, lidt. Jeg kan da i hvert fald godt blive i tvivl om jeg bare har givet op på verdens vegne. Ja, om det bare er for abstrakt til, at jeg kan kontrollere det. Jamen selvfølgelig kan vi kontrollere det. Det er jo komplekst. Det er lige netop det der. Det er derfor, det er meget nemmere at give sig i kast med noget mere håndgribeligt. Ja, mad for eksempel. Mad? Ja, jeg ser du. Franskbrød og rugbrød. Det er i hver sin kasse. Ja, det kan derfor godt spises den samme dag. Men ser du franskbrød og pizzabrød, ja, det er i den samme kasse, og det skal derfor naturligvis spises på 2 forskellige dage. Forstår du? Ikke rigtigt. Okay. Så. Den her tomat, den indeholder 20 kalorier. Ja, nøjagtigt, ligesom den her aubergine. Ja, men ser du, bananen til gengæld, den indeholder 91 kalorier. Ja, den skal derfor naturligvis i sin egen kasse. Man kan sådan set blive ved, altså gulerødderne og agurkerne. Og så kartoflerne. Andrea, det virker virkelig ikke konstruktivt, det der. Jeg sorterer jo bare. Hvad har du måske sorteret? Jeg har bare grædt. 32 tårer. Grå ændrer jo ikke på noget, Johanna. Hvad gør du måske for at hjælpe, hva'? Mine tårer, de skyller alt væk. Det nulstiller mit system, så kan vi lidt igen, ikke? Mine tårer er ligesom resten af verden fuldstændig ustoppelige. Så udspringer der en ny krig i morgen, og så kan tårerne ellers købe sig sammen i min hals, indtil de finder vej til mine øjne, og så står jeg her og græder. Men jeg har det jo godt. Jeg har det også godt. Jeg har det jo godt. Ja, jeg har det jo godt. Vi har det jo godt. Jeg har det ikke så godt. Nej. Okay. Det kan være, at vi lige skal samles en gang, så Jose, har du et spørgsmål? Ja. Ja, det har jeg. Som jeg godt kan mærke, fylder meget for mig. Og som ikke er så sundt at være i. Altså, det kan godt nogle gange føles lidt som om, at så snart der kommer styr på én krig, så udspringer der så ligesom bare en ny herover. Og jeg ved godt, at folk siger til mig, at det ikke er mit ansvar at redde ham, at jeg ikke kan stå med hele verden selv, men det har jeg jo samtidig bare en så stærk følelse af, at jeg skal, eller at det er mig, der kan redde ham. Men det er også bare som om, at der opstår en ny naturkatastrofe inde i ham hver dag. Så er der tsunami og oversvømmelse den ene, og totalt tørke den anden. Og jeg kan ikke regne ham ud. For det er som om, at der bliver bygget en mur op, hvor jeg hver dag bare kan sidde på sidelinjen på, hvad der føles sig på den anden side af jorden, og se bomberne springe. Men jeg kan ligesom ikke gøre noget. Han lader mig ikke gøre noget. Ja. Så jeg tror, jeg har brug for et godt råd.
Hvad træk du? Støvprinsen. Ja. Støvprinsen. På kortet se til mandemmet forover. Han bærer for meget ansvar, og det tynger ham. Ja. Du står lige nu et sted i dit liv, hvor du tror, du skal redde ham. Men det skal du ikke. Han er i virkeligheden ret træt af, at du hele tiden tror, du skal redde ham. Prøv at stoppe. Du skal ikke redde ham. Du skal da være. Står der det gode råd. Lad det hvile. Stop med røven. Det er dit ansvar at frelse hele verden. Prøv at stoppe med de der Det er ikke engang sikkert, at den vil frelses. Altså, føler du, har en eller anden kontakt til universet, William? Eller hvad? Dit behov for at hjælpe andre afspejler kun dit eget behov for at blive hjulpet. Prøv at stoppe. Din iver efter at overbevise demonstrerer kun din egen tvivl. Stop. Hvordan vil det være at blande sig udenom i denne sag? Hvordan vil det være at blande sig udenom, Birse? Det resonerer intet med mig, det her kort. Eller sådan, det svarede bare ikke på mit spørgsmål. Og jeg var heller ikke herovre at mærke, for eksempel. Altså, stop lige. Hvad siger 7 koste, for eksempel? Det svarede Eller, nej, det gjorde det bare. Altså, det gjorde det ikke. Hvad siger 8 mopper? Hvad? Det var støvprinsen. Hvad siger 8 mopper? Ikke 8 mopper, det var støvprinsen. Det var ikke støvprinsen. Jeg synes, du skal lade det ligge nu. Synes du, jeg skal lade det ligge? Jeg synes, du skal lade det ligge. Skal jeg lade det ligge? Skal jeg lade det ligge? Skal jeg lade det ligge? Ja. Stop med at røre med mig for helvede! Skal jeg lade det ligge? Okay, ved I hvad? Så lader vi det ligge, og så ser vi det hele brænde, og jeg lader det ligge, og det er fint! Det er fint! Ej, det synes jeg vil være ærgerligt. Vi var i gang med at rydde op, og det her handlede faktisk ikke om det. Så en giver Jusse noget at lave, og jeg tager mig i klimakrisen, for den er ud over det hele. Og jeg har brug for noget hjælp. Så tager jeg fat i den dårlige samvittighed. Alt det negativitet, det skal vi have renset, ikke også? Der ligger jo regnskov i hele tiden. Der er meget liderlighed dernede, hva'? Hvad er det for noget? Og vi alle oversættelserne med? Ja. Indlandstidsen. Stor krise, hva'? Ja. Ej, hvad er det? Det er da virkelig klamt, det der. Nå. Det sidder virkelig. Ej, først. Ej. Ej, hvor er det slemt. Den er stor. Det er klump. Jose, det er klump i halsen. Ja, det kom i halsen. Det er klump. Nej, hvor ser du dum ud! Stræber! Jeg tror, jeg har en prop. En knude. En klump i halsen, der er sat sig fast efter 9. klasse. Efter flere år, hvor jeg er blevet råbt af på gangen, kastet op imod skabene og banket i gården, tror jeg, at min krop den er blevet bedøvet. Jeg er blevet afkoblet mine følelser. Så da jeg i lørdags ender i et hate crime slagsmål med en flok unge fyre foran et værtshus, og et par dage efter overværer en kvinde få et epileptisk anfald i vandet, mærker jeg ikke noget.
Klumpen i min hals, den har vokset sig så stor, at følelserne ikke kan komme igennem til min krop. Alle dem omkring mig, de reagerer og konverserer, men jeg lukker ned. Jeg mærker ikke noget, der er tomt. Jeg tror, mine følelser er gået i hi. Jeg tror, de gemmer sig. Det er de blevet nødt til, før jeg kunne overleve. Men nu hiver jeg proppen ud. Skyller hele kloaksystemet igennem. Og der gemmer sig så meget lort. Alle jeres klamme ord, selvhader og pådydet dårligt selvværd. Jeres dårlige selvværd, det er ikke mit. Og det her lort, det vil samle sig som knuder i jeres halse. Kvæle jeres ord, før der når at komme flere ud. Før I når at sove flere. Ingen skal nogensinde føle den smerte, jeg har følt. Jeg vil brede jer som glude til døde jeres dårlige samvittighed. Støvsug jeres oplærede mindre værskomplekser ud af jeres røvhuller, for I fortjener smerte og pinsel. Hvor mine tårer penetrerer det stinkle håb, der stadig kunne leve i jer, om frelse og tilgivelse. Soversvøm jer som et tilstoppet toilet og sæt sig som indgroet spindelvæv i jeres smukkende hjerter. Og må det her føre til en evig udrenselse. Et grædekor. Til ære for mig. Til minde om alle os i skolegården. Og som undskyldning for alle de år i undertrykkelse. Jeg gør rent. Eller faktisk endnu vigtigere, jeg er sådan en, der holder rent. Ja. Jeg vasker folks verbale udsagn, så at sige. Når de siger en dum kommentar, eller et eller andet falder til jorden, så kan jeg lige tørre det op. Se. Ja, så er der rent. Det synes jeg er dejligt. Det synes jeg er dejligt. Jeg er glad for at gøre en forskel. Det er virkelig... Ja, og folk de sviner. De kan virkelig... Nej, hvor jeg overgår ikke det der. Du fatter ikke noget. Nej, jeg gider ikke tage stilling til det. Nej. Mor, nej. Se det. Får jeg lige taget op? Ja, tak. Ved du hvad, vi fifler lidt med stemmerne til næste valg, så er jeg sikker på, at vi nok skal blive indsat. Så skal det sgu nok lykkes. Ja, okay. Når du overhovedet til, hvad det er, jeg siger til dig. Det handler om vækst, alt sammen. Vi er nødt til at fyre dem. Ej, hvor råber. Au, for helvede mit øre. Nej, prøv at stoppe. Prøv at tage lidt lavere. Ej. Okay. Så. Yes. Yeah. Hold nu op, jeg har let over alt. Jeg mener det, jeg kan ikke finde den. Undskyld, jeg hader mig selv. Hov. Eller så sætter vi bare grøn omstilling på dagsordenen. Så skal vi sgu nok få alt det. Og det er dig, der skal sørge for det. Hold jeres op! Det der. Endnu en gang skal jeg tage stilling til det der. Den der lort, du lige har lagt. Hva?
Så nu, jeg skal vaske op igen. Det bliver ved. Ja. Og dig. Og dig. Og dig. Og dig. Det kan da ikke passe. Altså, det vælter jo ud af jeres mund, og den flyder jo, altså. Når den bliver overfaldet fra negativitet. Og foragt for andre, og foragt for sig selv, og jeg synes ikke om ham, jeg synes ikke det er min, jeg synes ikke det er mig selv. Altså, det er ikke mit problem. Eller hvad? Ja, antidemokratisk adfærd på den sags skyld, ikke det? Få det skyllet ud! Ja, jeres bevidsthed, den stinker simpelthen. Som stoppet vandlås. Ja. Det er okay, ja. Jeg ved ikke lige... sorry, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg gør rent, eller jeg holder rent. Jeg holder rent. Ikke? Ja. Så du har det godt. Så jeg har det godt. Ja. Jeg tror, hvis verden skal have det godt, så må vi starte med at gøre rent i os selv. Jeg tror, jeg vil starte med at gøre rent. Græde, rense mig selv indenfra. Jeg trænger til en ordentlig omgang. Jeg vil give den næste omgang. Og så vil jeg finde en sød fyr på Tinder. Jeg vil bruge skærm til mine øjne var firkantede. Så vil jeg se nyheder. Kigge igennem hele min algoritme og se ting, jeg griner af. Og ønske, at det ikke er rigtigt. Nuttede videoer med katte, hunde og marsvin. Græde helt ustyrligt. Alle afsnit af Sex and the City. Og udskylde hele systemet igennem. Køb en fadøl! Jeg vil bade nøgen i havet og lade bølgerne omslutte mig. Sådan en med skum på. Jeg ønsker, når jeg er under vand. Jeg ønsker, når jeg er fuld. Jeg ønsker, at verden kalder på mig. Jeg ønsker, at dagen i morgen ser lidt anderledes ud. Jeg ønsker, at Vanish kan fjerne alle pletterne. Jeg vil starte med at rense mig selv igennem sex. Ja, så græder jeg. Og den i. Støv af. Orgasme. Luft ud. Jeg vil starte med at sige til folk, at de skulle slappe lidt af. Jeg taler ikke om en hurtig rengøring. Jeg vil slå rødder, dybe rødder. Nej, vi trænger til en hovedrengøring. Det er beskidt af sex. Men jeg renser mig selv, når jeg onanerer. Og jeg håber, at vi åbner øjnene. Det er beskidt af verden. Når jeg finder en sten med hul i. Og mig. Eller en firkløver. Og mig i verden. Eller et øje med behov på min kind. Og jeg renser mig selv, når jeg onanerer. En non-existens. En lang brainrot. Ryge min lykkesmøg og ønske. Vi skal sgu luft ud. Og se memes med fjollede politikere. De idioter, der puster stød væk, ved jo godt, det bare ligger sig et par sekunder efter. Jeg vil starte med at råbe og skrige og græde. Og elsker til sidst. Støvsug alle krogene. Elsker dybt. Og længe. Jeg håber på ingen tømmermænd, og i stedet på en følelse af fuldendelse. En forbindelse til jorden og træerne og bladene. Jeg ønsker, at vi bliver bedre til at passe på det, vi har. At alles tårer bliver taget op. Det er lettere at holde rent, end at gøre rent. Vi tror, vi kan gøre det. Det er vi nødt til at tro på. Okay. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Okay, så skal vi holde fyraften så? Ja, for lad os. Okay. Det er sgu da godt nok godt i dag. Der var far. Det var faktisk godt. Nej, ikke de der dyr mere. Jeg giver en fadøl. Nej, ja. Gør det jo. Klar, Lars. Så er det klar til jer. En blå kniv. Det er til pletter. Ja, eller specifikt til pletter faktisk. Ja.
så jeg lige kan huske, det er den. Så bruger jeg den til pletterne specifikt. Jeg synes også, I burde gøre det egentlig, så kommer man ligesom ikke fejl af det. Ja. Og også jeg bruger de grønne badeværelser. Og de lyserøde til køkkenet. Fordi så blander man dem ikke, og man vil jo ikke have hat på sin mad. Det er jo lidt... Ja. Who's gonna burn on the Y2K? It ain't gonna be me. Stadig nede efter går. Vi skal virkelig have kontakten til Hongkong og køre ASAP. Kaninka, kan du? Ja. Okay. Så tager vi lige alle sammen en dyb indånding. Godt! Dagsorden! Punkt 1! Der er nogen, der har rådet med 0-punktet tidsakse. Alt, der bliver regnet nu, sker som før hændelsen. Det er selvfølgelig upraktisk. Det er upraktisk. Men først, så lad os tale om de udtalelser, der er kommet. De kalder os for terrorister, for radikale. Og ved I, hvad jeg har at sige til det? Tak! Tak for komplimentet. Tak! For på den måde er vi sande frihedskæmpere! Under 2. verdenskrig blev modstandsbevægelsen kaldt for terrorister. Men i dag bliver de kaldt for helte. Så hvorfor er det, vi er her? Ja, Lenin, chefen. Lenin. Verden smelter, og vi står i brand. Der er folkemord hver dag. Børn sulter i ruiner. Verdensledere spiller UNO om vores menneskerettigheder. Og hvem står til ansvar for det? Alle dem, der kigger væk. Men fandme ikke os! Nej! Nogle gange er det nødvendigt at tage radikale midler i brug, så kærligheden kan gro som fugl Fønix op af asken. Det er derfor, I er her med alle jeres superkræfter.
frihedskæmper, der tør at gå langt, og det skal hovedkontoret i Hongkong nok få at se en dag, og jeg tror, at den dag bliver en dag! Jeg er med! Ja! Godt! Kalinka, du har noget på dagsordenen. Nu? Ja. Okay. Så går jeg bare i gang med det samme. Det var bare fordi, jeg har brugt min weekend på at lave research på det, jeg nu omtaler som Mick Jagger-sagen. Ja, eller casen. Jeg har jo præsenteret det for chefen et par gange, men resten ved jeg godt, hvem Mick Jagger er. Ja. Ja, okay. Han er nok mest kendt som forsanger i The Rolling Stones. Ja. Men alle mine analyser viser til, at han potentielt er meget, meget mere en løsning. Ikke? Fordi hvad er det, man har brug for? Hvad er det, man har brug for, når i en verden helt uden håb, der er jo en helt. Og det her er ikke baseret på følelser eller sådan noget, men al den her data viser, at han er den ultimative helt. Så jeg har lavet en PowerPoint-præsentation. Tak! Tak! Fed energi! Fedt input! Vi to skal snakke på kontoret. Godt! Så skal vi sådan set bare i gang. Men først og fremmest, så lad mig præsentere vores HR-repræsentant. Vigtig for vores trivsel. Vigtig for vores velvære. Hvad var det, du hed? Sunni Saiko. Ja. Kan du præsentere dig selv? Ja, jeg kommer fra Oslo, men jeg er født og Marco! Ja, jeg er der, fordi jeg kan dømme og læse tanker og sådan. Yes. Så lad mig præsentere Kurt Kalinka, vores hacker, top hacker. Og studerer deltids teologi. Jeg er her meget. Og det var Kurt, der faldt på vores ansigtsmaling, så AI er ansigtsgenkendelse. Og så har vi... Hej, Broder Jord griber dig med den ene hånd, tager referat med den anden. Så er jeg den ultimative wingman. Og sidst, men ikke mindst, logika. Vi plejer at sige, at den klatrer i tal, som andre klatrer i træer. Jeg er ultra intelligent. Det er derfor, jeg er her. Fedt. Så skal vi sådan set bare i krig. Kan nogen give hende noget at lave? Ja. Jeg har jo whiteboard, han har telefon på det, altså. Ja, men før vi går i gang, skal vi ikke tage en liten kaffepause? Jo, men inden da, jeg vil bare lige sige, at jeg sendte en mail ud her sidste uge, som jeg kan se, der ikke er nogen, der læste. Jeg har læst den. Som jeg kan se, der næsten ikke var nogen, der læste, og jeg fik bare... Ja, fedt, hvis vi tog den efter pausen. Ja, det er så fint, det der. Skal jeg hente noget her? Det er dejligt med kaffepause. Endelig litt tid til å snakke om andre ting enn viktige verdensspørsmål og bare stå og nyte roen. Skal du ha melk i den der, eller? Du vet at før jeg begynte, så var det jo ikke noe havremelk. Visste du godt det, eller? Det er i hvert fall jeg som har ordnet det, da, så jeg liker å være litt sånn hverdagssuperhelt, så... Det er litt sånn som med airfryer der inne, den har jeg også rengjort. Og HR, det er veldig viktig å ta pauser fra alle typer skjermer, så...
Jeg vil gerne snakke med dig om noget. Okay. Men det er vel ikke noe sånn arbeidsrelatert, vel? Eller jeg er bare ikke så glad i når folk tar med jobben inn i pausen. Det er bare... Eller det er egentlig mer bare at sånn, med en gang noen tar opp en handelsavtale eller et annet viktig politisk spørsmål, så blir det litt sånn, hva skal vi gjøre? Og vi har jo FN og andre organisasjoner som liksom skal fikse sånne ting. Og noen ganger går det over av seg selv også. Jeg mener, jeg synes bare ikke at vi skal bruke pausen vår på å snakke om det. Ja. Jeg hader folk, der ikke tager stilling. Okay. Liker du den koppen jeg har lagd til deg, så sjefen på den? Vil du høre min backstory? Ja, gjerne. Du er jo ny, så... Ja, hyggelig. Ja, da tar jeg bare sånn highlights, eller høydepunkter. Okay. Jeg tror jeg begynte å forstå hvem jeg var da jeg var cirka 9 år gammel. Ja, for da spurte min grandtante Ruth meg, hva vil du bli når du blir voksen? Ja. Vet du hva jeg svarte? Norges president. Norges president. Ja, det var bare en fase da. Nå er jeg jo anarkist. Da jeg ble 12 år gammel, da begynte det ordentlig å rulle. For da fikk jeg en idé. Jeg begynte å drømme om å lage sånn en terrorgruppe. Ja, en god terrorgruppe. Så måten jeg skulle gjøre det på var å samle verdens beste hackere og spioner og lage sånn superteam da. Litt sånn. Ja. Så jeg begynte selvfølgelig å hacke. Så da jeg var 15 år gammel, tror jeg, så droppet jeg ut av skolen, begynte å hacke på fulltid. Men det jeg ikke visste, det var noen som hadde holdt øye med aktiviteten min hele tiden. En hackers verste mareritt. Nei. Det er ulovlig, ikke sant? Ja, det er Og så får jeg en dag et... Oi. Å nei. Jeg blir litt stresset av å snakke om det. Det er ok, jeg fortsetter bare. Så jeg får en dag et topphemmelig brev med en topphemmelig kode. Vet du hvor lang tid det tok meg å løse den koden? Nei. 4 minutter! Ja. De på kontoret er jo ikke akkurat kodeeksperter, men... Nei, de på kontoret her, altså, det er litt av noen typer, hvis jeg må være så ærlig å si det. Altså, ja, jeg snakket med hun, hva er det hun heter? Mattejenta. Mattejenta. Logika, ja, i pausen i går. Og, altså, ikke for å dømme. Ikke for å dømme i det hele tatt, men... nerd alert! Så, hun er jo helt... Men hun er veldig hyggelig også. Ja. Ja. Liksom det er noe... Tror du gjorde, eller? Jeg ser på meg hvis jeg tar styringen i det forholdet. Jeg tipper han legger seg helt paddeflat og er helt sånn simp pick me boy. Tror ikke du det? Stille bare. Kanskje du skal ha en kopp til den nesa di? Men du, nå som vi er helt ærlige med hverandre, hvem synes du er den mest irriterende på kontoret? Oi. Å nei. Der. Fordi jeg tenker i hvert fall på noen, og det tror jeg du også gjør. Da har jeg ikke tenkt på noe galt, bare galt. Ja, uff da. Men hvis du klarer å tenke på noe annet enn den nesa di, så teller jeg til 3. Ok, vi sier det på samme tid. 1, 2, 3... Du må si det da. Ja, hva er det jeg skal... Ok, jeg teller på nytt, ok? Ja. 1, 2, 3... Sjefen! Ja! Jeg er så glad for at du har det på samme måte som meg. Så hørte du hva han kom og sa i pausen, eller? Altså, så passiv-aggressiv! Jeg har vært på kurs, HR-kurs. Og altså, det er ikke sånn man snakker til sine ansatte. Det er det ikke i det hele tatt, altså. Det grisen. Nei, det... Altså, jeg kommer bare her og prøver å lage bæredyktige løsninger, sånn at vi kan spare på strøm og bruke mer penger på viktige ting, sånn som julefrokosten. Altså, noen ganger føles det ut som at jeg er den eneste som tenker noe langsiktig på det kontoret her. Det tror jeg ikke egentlig at du er. Ja, altså, den ligningen der, jeg tar jo stilling til den, men
liksom at det er så lett å ta stilling til alle verdens kriser når det er 1000 kriser akkurat her inne. Nej, det er et godt poeng, men... Synes jeg da. Nå... tror jeg egentlig at min pause er færdig. Åja. Ja. Men det har vært en skikkelig god pause. Tusen takk. Vær så god. Ja, jeg går og jobber litt, jeg da. Grafen kaller. Ja, grafen kaller. Det er litt blod på gulvet. Vi ses. Ses. I saw her today at the reception. A glass of wine in her hand. I knew she was gonna meet her connection. And her feet was a footloose man. And I said that you can't always get what you want, honey. You can't always get what you want. Hej, Kilinger, hvad laver du? Jeg var i gang med at kigge lidt på den her, teste den her projekter. Var det ham der med Jacker, du talte om her tidligere? Ja, det er faktisk. Jeg har ikke sådan super meget lyst til at tale om det lige nu. Jamen, det var fordi, Ja, chefen har forklaret. Jeg tog referat, og der var bare nogle ting, jeg gerne ville dele med dig. Jeg har ikke lyst til at tale om chefen. Har sagt det meget klart og tydeligt. Det er ikke. Jeg skal ikke gøre det der. Jeg skal ikke tage min Jacker med på arbejde. Det er noget, jeg skal gøre i min fritid. Og det er faktisk helt fint. Så hvis det er okay for dig, så har jeg bare lyst til at arbejde lidt nu. Og bare kigge lidt på den her graf. Så hvis du skal hente noget, så er det bare at gøre det. Men og forvaret ud, hvis det er okay. Så hvis det er okay. Så kigger jeg skal bare arbejde lidt. Altså, jeg skal bare ned. Jeg synes, det var en god idé. Det er bare et eller andet, der sådan har virket sådan... I saw her today at the reception. A glass of wine in her hand. I knew she was gonna meet her connection. Her feet was a footloose man. And I said that you can't always get what you want, honey. You can't always get what you want. You can't always get what you want. But if you try sometime, well, you might just find you get what you need. Oh, yeah! Ja, jeg taler om det. Hvis du hjælper mig med at præsentere det for de andre, så tror jeg faktisk, at det er lidt, fordi det gælder nogle gange til dig, når de... Kællinger, jeg tror, det er så magisk, det her. Jeg tror, det svarer det. Det er nu. Annie! Jeg har ventet på det her lige siden jeg var helt lille. Jeg elsker matematik. Jeg elsker matematik. Jeg er ikke på sådan en sær måde. Bare på sådan en helt almindelig, struktureret og passioneret
Min mor, hun siger altid, at jeg skal bruge mindre tid på tal og mere tid på mennesker. Men det er som om, hun ikke forstår, at det hele er en del af en udregning. Et system. Ja. Og af og til kan jeg også godt lide at udregne præcis, hvornår jeg skal møde den eneste ene. Det er ikke panik. Det er bare en slags forberedelse. Forudsigelighed. En slags kærlighed. Ja. Og så har jeg det perfekte telefonnummer. 22 62 11 22 22. Det handler ikke om kontrol. Nej. Men uden matematik, så bliver det hele bare noget rod. Og hvordan gør jeg det i Excel? Det er bare tøjner. Jeg lægger et mærke til at spille det her. Ja, referat. Så gør jeg det ikke til Hongkong. Hvad? Fordi du skal ikke ringe til Hongkong. Nej. Konnichiwa. Jeg skal lige helt det skar. Lige helt det skar. Nej, jeg kan. Janet. Undskyld, hvad var det du sagde? Hvad var det, jeg sagde? Ja, hvad var det, du sagde? Det, jeg sagde, her står jeg. Logika. Løser ligningen. Ja, kunne du også gøre dit arbejde? Nej. Nej, det kunne jeg ikke. Nu er det ikke fordi, der skal gå millimeter demokrati i det, men... Hvem har købt kage hver torsdag? Hvem har holdt mindfulness workshop for jer alle sammen? Det tror jeg faktisk. Hvem er den eneste, der tager referat? Det er jeg til. Og by the way, det var ikke Sunni Saito, der gjorde erfaring ring. Det var mig. Bruger jord. Hvem har købt massagestol til jer alle sammen? Ved I, hvor meget det kostede? Og logika! Da din stol gik i stykker sidste uge, hvem overtog så manuelt? Nej! Bruger jord overtog. Og ved I hvorfor? Jeg gør det ikke, fordi jeg forventer, at I gør det samme for mig. Nej, jeg gør det for at gøre jer glade, fordi det gør mig rigtig glad at se jer glad. De virker ikke så specielt glade. Nej, men det gør jeg. Her dag dukker jeg op på arbejde, sådan så I skal have det bedre. Og bare lige så I ved det, bare lige så I ved det, så er jeg typen, der lader min partner komme først, når vi har sex. Jeg tror faktisk ikke selv, jeg er kommet under sex, fordi jeg altid sætter jeres behov først, så hvor våger I egentlig at sige, at jeg ikke gør noget for jer? Det er fandme det eneste, jeg gør, og det vil være rart. Det vil være så... Det vil være så rart, hvis I bare en enkelt gang imellem... Var der nogen, der havde brug for noget, eller? Jeg har skrevet en handleliste med de ting, som jeg har set tidligere. Men Broder Jord, allerførst så tager vi en pause, okay? Så går vi ned i kantina, og så køber vi noget godt. Okay? Pizza? Har du lyst på det? Nej, det har jeg faktisk ikke. Vi kan købe med pepperoni. Ja. Ja, vi ses. Ja, det er bare... Kom Hey mamma.
Nešto se desilo. Den her opgave er umulig. Og jeg forstår ikke alle de her tal. Og alle de her ligninger. Det har jeg faktisk aldrig gjort. Og jeg kan ikke se meningen mere. Og jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ringede. Men kan du huske, dengang jeg var barn, og jeg ville redde hele verden. Men jeg ville bare gøre dig stolt. Jeg ville finde det hjem, vi søgte, mamma. Og nu ser de op til mig som chef. Og jeg skal gøre mit arbejde. Men jeg kan bare ikke tage det ansvar mere. Og jeg kan ikke holde på sandheden mere. Det er uløseligt. For at lægge din besked, læg på. For at lægge din besked, læg på. Vi ses, mamma. Jeg savner dig. For at lægge din... Hastemøde nu. Kom tilbage. Hej, chef. Hej. Vi skal lytte rigtig godt efter nu, okay? Det er meget vigtigt. Det er slut. Ja? Arbejdet er slut. Hvis der er det med Mick Jagger, jeg kommer ikke til at tage det op. Nej, jeg tror ikke, vi forstår. Vi er færdige. Den er løst. Ligning, logika. Den var foran dig hele tiden. Løsningen. Den er lige her. Prøv at se. Den var foran dig hele tiden. Nej. Ved I, hvad det her betyder? Nej. Ved I, hvad det betyder? Det er thumbs up fra Hongkong. Vi skal til Hongkong. Lad ham. Lad ham. Vi er færdige. Vi skal aldrig tilbage.